Men først skal vi se på den nye jernbane mellem København og Ringsted. Om få måneder træffer trafikministeren den endelige afgørelse om, hvor sporene skal gå. Men inden da er der endnu en række høringer. Det er blandt andet her i Ishøj i byrådssalen på næste torsdag den 29. oktober. Vi har set på, hvad baggrunden for det store projekt er, og hvad banen vil betyde lokalt samt på landsplan. Beslutningen om, hvor den nye jernbane mellem København og Ringsted skal gå, rykker stille og roligt nærmere. Det er en lang rejse, projektet er ude på, og den startede, da Folketinget vedtog den nye bane i april 97. Banestyrelsen gik straks i gang med planlægningen. I begyndelsen af 98 gik den offentlige debat om banen i gang, da man indledte idé- og høringsfasen. Denne vigtige fase afsluttes her i efteråret med offentlige høringer. Derefter træffer trafikminister Sonja Mikkelsen den endelige politiske beslutning, og en streg på landkortet vil i starten af 99 besegle mange menneskers skæbne. Så skal der laves udkast til miljøredegørelse, hvor de endelige konsekvenser af banens placering belyses. Den skal også ud til høring. Derefter arbejdes der på den endelige anlægslov, som så kan vedtages i december 99. I 2001 foretages de nødvendige ekspropriationer, og byggeriet begynder. Det hele er færdigt i 2005. De fleste er nok mest interesserede i at vide nøjagtigt, hvor sporene skal gå. Om det er deres baghave, så at sige. Det vender vi tilbage til lidt senere, men lad os lige se på, hvad banen egentlig skal gøre godt for. Banestyrelsen har lavet en film, som blandt andet har det her bud. De vil sikkert spørge, om det er nødvendigt med nye spor. Kan man ikke bare sætte flere tog på skinnerne? Men det kan vi ikke. Presset er blevet for stort. Og med Øresundsforbindelsen bliver det svært at få plads. Det gælder om at give folk mulighed for at kunne nå hinanden. Haverne. De har måske været flere generationer om at vokse op. Og for nogen betyder de en hel verden. Og så rykker vi den bare op ved roen. Det er ikke nemt. Men banen kommer også til at give en masse nye muligheder. Daværende trafikminister Bjørn Vest var lidt mere nøgtern, da han i foråret præsenterede de overvejelser, politikerne har gjort sig. For det første, at den kollektive trafik er nødvendig, hvis de store byer ikke skal kvæles i biltrafik. I dag er København allerede fyldt med biler i myldretiden, og det giver både støj, og det giver øget risiko for trafikgener, og det giver miljøproblemer. For det andet, så spiller togtrafikken en vigtig rolle i trafikken mellem danskere, altså mellem landsdelene, men også mellem de danskere, ikke mindst, der ikke har bil. De skal jo også gerne kunne have en transportform. Og så kan man så samtidig sige, at også her har toget nogle fordele, fordi det er miljømæssigt, energimæssigt ofte bedre end biler og hurtigfærger og hvad der ellers, indenrigsfly, hvad der ellers er. Og det tredje gode argument, det er, at det skal være, at toget skal være attraktivt for godstransport mellem landene i Europa over de lange afstande. Ifølge Trafikministeriet er der fire overordnede formål med en ny bane. Man vil styrke den kollektive trafik for at gavne miljøet, sikre transport af mange mennesker over korte afstande, hurtig trafik mellem regionerne og landsdelene, samt godstrafik over længere afstande. Det er også de fire overordnede hensyn, som Bjørn Vest afløser Sonja Mikkelsen skal afveje, når hun beslutter sig for linjeføringen. Banestyrelsen opererer fortsat med tre forskellige valgmuligheder for ministeren, når hun sammen med trafikudvalget skal beslutte, hvor sporene skal gå. Der er udbygningsløsningen, hvor den eksisterende jernbane mellem København og Ringsted blot udbygges mellem København og Høje-Taastrup. Så er der kombinationsmodellen, hvor jernbanen mellem København og Høje-Taastrup udbygges, og hvor der laves en ny forbindelse mellem Høje-Taastrup og Ringsted via Køge. Endelig er der nybygningsforslaget, som er det, der især berører Ishøj. Her bygges nye spor hele vejen fra København langs Køge Bugt til Køge og videre til Ringsted. Tidligere fulgte denne løsning Køge Bugt motorvejen tæt forbi Tranegilde Landsby, gennem Industrikvarteret og forbi Pilemølle. Nu er vægten lagt på en strækning langs Holbæk motorvejen syd om Ishøj Landsby og nord om Industrikvarteret. Banestyrelsen har samtidig lavet en vurdering af de tre forslags fordele og ulemper.
Den indeholder for eksempel en vurdering af virkningerne for fjerntrafik, regionaltrafik og godstrafik. Her ligger nybygningsløsningen på førstepladsen. Man har også vurderet miljøpåvirkningerne. Det handler om ekspropriationer, støj, vibrationer, grundvand, fredede bygninger, naturen samt by- og landskabsæstetikken. Her fører udbygningsløsningen 5-3 over nybygningsløsningen. Kombinationsløsningen har kun én, men nok så vigtig miljøfordel. Den giver mindre støj. Det er vel at mærke det lokale miljø, vi her snakker om. Den samfundsmæssige miljøgevinst, som Trafikministeriet taler om, kommer af, at togtrafikken forbedres, og det skulle gavne miljøet. Med hensyn til godstrafikken kan det være lige meget, hvad man vælger, og for regionaltrafikken er det enten nybygningsløsningen eller kombinationsløsningen. Nybygningsløsningen er den bedste for fjerntrafikken. Så forskellen på miljøgevinsten afhænger altså af, hvor mange man kan få til at tage toget frem for bilen og flyveren. En af de ting, som måske kan få folk til at tage toget regionalt, det er stationer tæt på, hvor de bor og arbejder. Men den eneste forbedring på det område, det er en station ved Køge, og så muligvis en her i nærheden af Ishøj eller Hundige. Det kunne for eksempel være her mellem Ishøj Landsby og Industrikvarteret, og så tæt på den store vej mellem Høje Taastrup og Ishøj. Hvordan kommer du på arbejde? Det gør jeg med bus og med tog. Hvis der var en station herude, ville du så bruge den? Det vil jeg helt klart. Det vil gøre det noget nemmere for mig. Hvad tror du, sådan en station vil betyde for jer og for hele industrikvarteret herude? Ja, det vil nok sætte lidt mere fart i industrikvarteret herude, og meget det måske lige vil betyde for os, det kan være lidt svært at sige nu. Det vil gøre det helt, altså der er mange, der kommer lang vej fra her for at arbejde, altså det vil nok gøre det lidt nemmere for de fleste folk, det kunne jeg forestille mig. Jeg tager bilen hver dag. Hvis der kom en station herude, vil du så tage toget? Ja, det vil jeg nok ikke, for jeg kører jo, vi er fire stykker, der kører sammen, ikke? Så. Jeg tager min egen bil. Hvis der var en station herude, her ved Industrikvarteret, vil du så bruge den? Nej, det tror jeg ikke. Jeg bor i Havdrup, så det ville være upassende for mig. Hvad tror du, en station vil betyde for kvarteret og for jer herude? Jeg tror, det vil give en del flere kunder her til kvarteret. Jeg tror, det vil give noget mere opsving her i industrikvarteret, men for mig rent personligt vil det ikke betyde noget. I Banestyrelsens rapport om den nye bane fremgår det da også, at det vil være marginalt, hvor mange folk man kan flytte fra biler over til toget. Der skal simpelthen restriktioner til over for biltrafikken for at få den effekt. Det, der altså ifølge rapporten vil ske, er, at flere vil rejse mere. Alligevel vil miljøet nok få en stor betydning, når den politiske beslutning skal træffes. Derfor beskæftiger mange miljøorganisationer sig der også med spørgsmålet. Nora har meldt klart ud, det skal være nybygningsløsningen. Dansk Naturfredningsforening beslutter sig på et møde den 8. november. Når linjeføringen er besluttet, skal den endelige anlægslov forberedes. Og her er det igen miljøet, der bliver det centrale. Men nu handler det om den lidt mindre glorværdige side af miljødebatten. Nemlig, hvordan skal man tage mest hensyn til de boliger og lokalsamfund, der bliver berørt? Så skal vi ned sådan helt konkret og ud for de enkelte boligområder og sige, hvordan skal støjskærmen se ud her hos jer, og hvor mange. Og så ved jeg også ret præcist om, hvor mange boliger, hvilke vil så få mere end 60 decibel, som er støjgrænsen. Men ved du noget om, på nuværende tidspunkt, hvor meget økonomi der bliver til miljøskolen? Ja, hvor mange penge der bliver til miljø? Ja, der vil jeg gå varmt ind for, at der kommer så mange penge som overhovedet muligt. Altså det er min rolle i projektet, at sikre miljøforholdene. Og jeg ved også nu, og det er jo også i samfundet, der er meget opmærksomhed omkring miljøspørgsmålene. Så i dag er der også afsat rigtig mange penge, også til miljøområdet. Hvis man kommer helt op, som det er planlagt hernede, og kører 250, så larmer de mere, end man er vant til. Men altså det er også derfor, det er vigtigt, at vi har dem med i beregningerne, sådan så støjafskærmningen tager højde for den øgede larm. Ja. Vi følger løbende baneprojektet, og vi transmitterer direkte fra høringen på næste torsdag den 29. oktober i byrådssalen.